For mange kan det virke uoverskueligt at sælge sin bil. Men hvis du følger disse råd, bliver det nemt en god oplevelse. Er du for eksempel i tvivl om, hvor meget du kan få for din bil, kan det være en god idé at bruge Bilbasen prisvurdering. Den viser, hvad tilsvarende biler er solgt for, og er derfor en god prisindikator. Når du skal sælge din bil, er det vigtigt, at den bliver præsenteret så flot som muligt. Så prøv at sætte dig i købers sted, og tænk over, hvad du selv vil kigge efter, hvis du skulle købe bil. Og husk at rengøre din bil, både inden du tager billeder og inden en fremvisning. At tage billeder af bilen i dagslys, og gerne med lygterne tændte. At tage billeder af bilen både inde og udefra, og fra flere vinkler. Når du laver salgsannoncen, er det en rigtig god idé at afmystificere bilen. Vær ærlig og gør køber tryg ved at fortælle, om den har haft skader, om service er overholdt, og hvornår den skal til næste syn. Du kan eventuelt også tage et billede af servicebogen og lægge op. En anden vigtig ting er at udfylde din bils ekstraudstyr. Og hvis du ikke ligefrem er bilnørd, så bare rolig, for med vores nummerpladelæser kan vi hente alle din bils tekniske oplysninger, hvis der skulle være noget, du er i tvivl om. Når du har fundet en køber til bilen, kan du på Bilbasen udskrive en slutseddel, der sikrer jer begge, at alt det juridiske er i orden. Man har 3 uger til at omregistrere bilen og afmelde den hos forsikringsselskabet, men vi anbefaler, at man gør det allerede ved overtagelsen. Når du sætter bilen til salg, kan du enten oprette en helt normal salgsannonce på Bilbasen, eller sælge den på Express Bilsalg, som er Bilbasens bilauktion, hvor du sælger din bil til bilforhandlere. Her tager salget højst 3 dage, og Bilbasen klarer det hele for dig. Held og lykke med salget.